schlafen. Was sind sie? Die sind müde, schlecht. Maria, hun har nogle flotte ben, og hun kan godt lide at vise dem frem. Hun kan også godt lide at drikke og ryge og feste hele natten, og hun kan lide at have sex. Hun får tit at vide, at hun drikker som en mand og knipper som en mand. En aften er der så en fyr, der er seksuelt interesseret i Maria. Maria synes dog bare, at han er en idiot. Hun gider ikke knippe ham. Det tager han som en fornærmelse på sin mandighed.
En ting er, at Maria tillader sig at drikke og ryge og knippe, som hun vil. Men når hun ligefrem tillader sig at sige nej, det vil han ikke finde sig i. Så han inviterer fire venner til at hjælpe ham med at sætte Maria lidt på plads. De voldtager hende. Maria har stadigvæk den kjole, hun havde på den aften. Jeg har set den. Det er sådan en lille lyserød sag, og den er meget nedringet. Den er meget flot og meget sexet. Hun kan ikke skille sig af med den. Maria ved godt, det ikke var hendes skyld, men alligevel. Hun kunne jo have taget noget andet tøj på. Jeg synes, vi har en grund til at være vrede, og jeg synes, vi har ret til de her gader i dag. For jeg synes, der er noget, der ikke bliver sagt nok. Og det er, at det burde være en indlysende sandhed, at kvinder har ret til at klæde sig, som de vil. Det burde være indlysende, at kvinder har ret til at udtrykke deres seksualitet, som de vil, uden at skulle hverken sættes i offerposition eller rent faktisk blive udsat for chikane og vold. Der er intet, der retfærdiggør en voldtægt. Et nej er et nej, og et kjole, en kort kjole, er ikke et ja. En kvinde kan ikke være billig. Vi kan ikke være billige som mennesker, fordi vi er ikke til salg. Vores krop tilhører os selv, lige meget hvad vi gør ved den. Der er ikke rabat, hvis man har make-up på. Der er ikke rabat, hvis man har skeletter på, eller hvis man har en fucking rumdragt på. Fordi vi er ikke til salg. Uanset hvad vi gør med vores krop, tilhører vi stadig os selv. Og det er vigtigt, at yngre generationer af kvinder ikke vokser op, som jeg selv faktisk er vokset op, på trods af, at jeg ikke er særlig gammel, og bliver introduceret til seksualiteten med en masse advarsler om, at det er, du skal ikke være sammen med for mange, du skal ikke gå klædt på den måde, nu skal du passe på din dyd. Jeg står her klædt som en brud i dag, faktisk. En lidt tarvelig brud, men en brud. For ligesom at vise, at jamen, vi dyrker stadig de her luder Madonna-symboler. Vi er rene, og vi er beskidte, og vi er ærbare, og vi er tøjtede. Vi snakker stadigvæk sådan om hinanden. Vi kalder stadigvæk hinanden for billige og luder. Og det synes jeg skal stoppe nu. Lad os gå sammen og vise, at vi bestemmer over vores egne kroppe, uanset hvordan vi klæder os og hvordan vi har sex. Vi bliver ikke til mænd, eller ludere, eller andre åndssvage kønsstereotyper, fordi vi gør det. Lad os tage magten på skældsordene og insistere på ikke at skamme os. God tur. Jeg skal faktisk lige sige en lille, der er lige et par praktiske ting. For det første, så går vi herned ad Vester Voldgade om et øjeblik. Og så ender vi... Så går vi en lille tur rundt. Vi går blandt andet ned i stræderne, og vi ender nede på Højbro Plads. Så er der en lille forespørgsel. Og det er sådan set, at hele det her arrangement er arrangeret og finansieret på per privat initiativ, og jeg har lagt ud for alle udgifter selv. Så hvis der er nogen, der vil give et lille bidrag, så må I meget gerne lige komme forbi mig på et tidspunkt. Det kan bare være en 20'er, altså. Så der passer det. Der er også en mulighed for at lave nogle skilte. Vi har nogle tomme papskilte, og vi har nogle tuscher. Så hvis man vil lave et skilt, så... ikke engang. Så kom lige forbi. Yes. Endnu en gang god tur. Der er lige mere. Vi kommer fra Sneglingen, foreningen Sneglefarten, og vi lægger lyd til arrangement i dag. Det var sådan lidt kort varsel, så vi har ikke rigtig sammensat noget specielt slotprogram. Men vi har masser af god musik, og hvis der er nogen, der synes, de kan bidrage med noget bedre musik, så kan man bare komme op med sin iPod eller iPhone eller et eller andet, så kan vi sende den til os, så kan vi høre det, hvis vi kan holde det ud. Men ellers, rigtig god tur, og jeg håber, der er nogen, der viser, hvor vi skal hen. Jeg følger bare efter.